Vi starter med at være helt musestille alle sammen. Og hvis man har en ballon, så kan man lige lægge den ned på gulvet. Okay, lad mig lige høre her. Hvor mange af jer har været på skattejagt før? Ikke nogen? Vent lige, jeg kan ikke høre noget. Nej, jeg kan stadig ikke høre noget. Lad mig lige høre. Okay, vent lige. Jeg prøver at spørge igen. Er der nogen af jer, der har været på skattejagt før? Flere. Er der nogen, der ikke har været på skattejagt før? Også dig? Nå, okay. Så der er nogle stykker, der ikke har prøvet det, men alle jer, der har prøvet det. Åh, du må ikke have dem endnu. Sådan der. Alle jer, der har været på skattejagt, I har jo fuldstændig styr på, hvad vi skal. Sejt. Nå, for at gå på skattejagt, så skal man have et eller andet med. Er der nogen, der ved, hvad det er? Ja, et skattekort, eller nogen, der siger. Er det rigtigt? Vent lige et øjeblik. Okay, vi skal have et skattekort med på skattekort. Eller skattejagt. Og det ser sådan her ud. Har I set det før? Ja, hvis man har været med her ombord på skattejagt, så har man nok set det. Du har set det? Sej. Okay, er der sådan nogle af jer, der kender alle vores venner her ombord? Kender I dem ikke? Hvad med jer herovre? Okay, for en sikkerheds skyld tænker jeg lige, at vi lige tager historien igennem, så vi kender alle vores mega seje venner her. Lad os starte med ham hernede. Oh, Papi Boy. Har I set Jack the Pirate før? Du har set ham? Hvad med jer andre? Hvis man har set ham, så siger man lige, arrrr. Ej, må jeg lige høre lidt højere. Kom så, lad os tælle ned på 3. Hvis man har set Jack før, så siger man, arrrr. 3, 2, 1. Sådan der. Sejt. Okay. Jack, han er vores kaptajn, så det er ham, der sidder lige nu og sejler. Så han bestemmer, hvor vi sejler hen. Og ved I, hvor vi skal hen nu? Vi skal tilbage til København, ja. Så det er ham, der styrer skibet. Der bor du, ja. Så er det godt, vi er på vej derhen. Men Jack, han har en livret, fordi når han ikke sidder og styrer skibet, så er han nede og spise. Og hvad tror I, han godt kan lide at spise? Ja, hvad siger du? Ja, det er nemlig rigtigt. Hvis I ikke kunne høre det, så er hans livret soft ice. Hvis man har set Jack før, så kan man se, at han er en kæmpe, kæmpe stor fugl. Og han er mega blød. Han giver de dejligste krammer. Og det er blandt andet, fordi han spiser så meget soft ice. Så i aften, når I skal op og spise i buffeten, hvis I skal have soft ice, og der ikke er mere tilbage, så kan I gætte hvorfor. Er nogen, der kan gætte hvorfor? Er der ikke nogen, der kan gætte hvorfor? Ja, hvad siger du? Jack, han har det med. Han spiser al den soft ice, vi har her. Nå, Jack, han er bange for noget. Er der nogen, der kan gætte, hvad det er? Ja? Vand! Jeg kan få det til på pæreni. Vi skal op og skatte, Jack. Hvorfor kommer Zoe?
Nej, det var der så mange. Hvem har så været med på skattejagt? Og der var måske lidt flere, der var med på skattejagt. Fedt. Jeg har lige sammen med Pirat Mille, vi har været deroppe ved Jack, og så har Jack simpelthen valgt de tegninger, han synes, der var mega seje. Og det er altså dem, der vinder i dag. Skal vi ikke finde ud af, hvem der har vundet så? Lyder det ikke spændende? Kan I lave en trummevivl alle sammen? Sådan, ja, var I gode? Og den første vinder er Nicoline på 9 år, der har tegnet det her flot med noget regnbuer, en sol og nogle skyer. Hvem er det? Er der en Nicoline til stede? Nicoline på 9 år. Vi har ikke Nicoline. Ved du hvad? Så skal vi da bare trække en ny. Perfekt. Kan vi lave en trommevivl igen? Og en ordentlig trommevivl. Så har vi en Frida på 6 år. Hun er heller ikke. Det var da spændende. Så skal vi have trukket en vinder mere. Der kommer lige nogle flyvende der. Lad os se. Jeg tror, jeg har fundet en god en her. En Stella på 3 år. Er det dig, prinsesse? Kom op til mig, Stella. Hvad kunne du tænke dig så? En jackbamse og en alakazam. En alakazambamse. Kan vi ikke give Stella en? Vi har lige en masse lækker, lækker guldbar her. Og man må tage en af dem, hvis man har lyst til at få sin tegning.
Oj. Vänta, nej. Vänta, Lajana. Thank you.
Fatima, ai da cu sat. Buboi, buboi. Ne yatıma çeken darıydı. Oy, man. Ah.